Okay, er I med på det? Introduktionen den har været super sjov. Der har været en masse aktiviteter. Jeg kender et par andenårselever nu, der har sagt, at det første år det var det fedeste skole, de nogensinde har haft. Jeg havde hørt, at der skulle være et rigtig godt fællesskab, og allerede anden dag, der snakkede man bare med alle. På Katedralskolen der har vi noget, der hedder en skuldermakker. En skuldermakker er ligesom en bedste ven. Så ved du altid, at du har en anden, du kan gå over til. Undervisningen her på skolen synes jeg er rigtig meget varierende. Og det gør også, at man som elev bliver meget engageret og gerne vil lære. En af de grunde til, at jeg valgte Nykøbing Katedralskole, det var helt klart også, fordi der var så mange valg. Ikke? Altså for eksempel sådan noget med valgfag. Så virkelig mange valgfag, så man kan virkelig få lov at leve sine interesser ud. Ikke? Der er ekskursioner med andre klasser, og så er der også sportsdag og sådan noget, hvor man igen bliver blandet og konkurrerer på tværs af klasserne, hvilket skaber et unikt sammenhold i den egen klasse hver gang. Jeg er rigtig stor fan af de frivillige ting, man kan lave på skolen. Vi har noget, som hedder masterclasses, hvor vi for eksempel har det engelske, historie og international. I første G der var jeg med til kreativ skrivning. Vi deltog i skolens melodikampri. Hvert andet år så er der en meget stor musical. Og så kan skolen bryste sig af, at der er 3 elever, der lige har hævet en sølvmedalje hjem i science. Altså det er sgu da vildt sejt. Studieturene er nok noget af det, man ser mest frem til. Jeg var i Barcelona, og man får lært den kultur at kende, der er i landet, og samtidig får man også et super dejligt sammenhold i klassen, og man lærer også ens lærer at kende på en lidt anden måde. Vi skal bestyrelsesrejse til Indien, og vi er så fedt. mega excited. Vi har fredagscaféer herude, hvor det er eleverne fra festival, som står for dem, og man kan komme og have det rigtig fedt. Den bedste fest, jo, det er helt klart introfesten. Det er mega fedt. Gallafesten, det er jo nok den fest, man glæder sig allermest til. Det blev holdt op på teateret oppe i Nykøbing, hvor der blev rullet den her 80 meter lange røde løber ud, og man føler sig lidt som en kendis, ikke? Vi sidder her, flere hundrede jævnaldrende med hver vores drøm. Så et stort tillykke til alle sammen. Det er en utrolig følelse. Det er helt vildt at stå derinde. Det er en utrolig stor dag. Hvis folk overvejer at tage Nykøbing Katedralskole, så skal de gøre det, fordi det er en virkelig god skole.